Ja, jeg hedder Anne Damgaard og er beklædningsdesigner, uddannet fra Danmarks Designskole i 1997. Og siden da har jeg arbejdet med beklædning sådan som et mellemland mellem kunst og design. Så det jeg har lavet har været udstillingsrelateret og eksperimenterende, et eksperimenterende formsprog. Og ja, stort set altid rettet mod en udstilling. Udover rokokoen som hovedinspirationskilde, så har jeg kigget på futurisme. Jeg kan godt lide at lave sådan et møde mellem... Jeg tror, det jeg søger er vel et møde mellem noget sådan meget sådan følelsesfuldt og noget futuristisk. Så har jeg... Fordi det så hænger lidt sammen med, hvordan jeg ellers arbejder, så arbejder jeg på den måde, jeg næsten altid tager udgangspunkt i geometri. Og finder former, som jeg bruger. Og det kan være cirkler, firkanter, alt muligt forskelligt. I det her tilfælde er det så blevet ovalen, egentlig nok fordi, jeg synes, det var rimelig oplagt, fordi jeg synes, at ovalen går igen, både i dragter og i arkitektur og i interiør. Der er mange steder, hvor den gentager sig. Og så havde jeg ikke sådan lige arbejdet med den, og så blev den så arbejdede jeg med at slise den op, så den fik sådan en mere bevægelig form, og samtidig kunne komme til at minde om en rokaille, som jo også man kender fra rokokoen. Og så materialerne, som jeg har arbejdet i, er japanske nunotekstiler, som er sådan super moderne, højteknologiske materialer, som jeg også synes selvfølgelig giver et spændende modspil i forhold til tiden, ikke? Og det er noget, der så er så moderne, eller så har jeg så langt frem i tiden, som det næsten kan. Og så har jeg samtidig søgt efter stoffer, som på en eller anden måde var vandlignende eller sølvagtige, fordi jeg synes, at det både var i tråd med rokokoen og med det med melankolien. Jeg tror ikke, jeg havde valgt selv at arbejde med rokoko, hvis ikke at jeg havde fået givet emnet, fordi måske ville det næsten være for flot at røre ved, og måske er det også på en eller anden måde rigtig meget, altså ikke for tærsket, det kan jo bruges igen og igen og igen, men der er lavet rigtig, rigtig mange ting over rokoko, så det vil ikke sådan ligge lige for, og måske mest fordi det er så overdådet i sig selv. Men når jeg nu skulle det, så skulle jeg så finde ind, hvor jeg skulle ind. Og det, der sådan gang på gang var det, der ramte mig mest, det var, når tingene på en eller anden måde handlede om både sådan, hvor der både var sådan en fornemmelse af sådan en lykkerus, eller sådan en evig altså en lethed, og samtidig, når man fornemmede sådan en melankoli, eller en eller anden sådan truende undergang, eller at det her kan ikke være vide, eller... Altså den skrøbelighed, der lå i det, synes jeg på en eller anden måde var spændende, og det synes jeg, at man har set mange steder. Blandt andet i Watteaus malerier, Rejsen til Kytære, og de der sådan fuldstændig nydelsesfulde øjeblikke, men som så hele tiden rummer den der angsten for enden. Barry Lyndon, filmen af Kubrick, har jeg set, og jeg har læst bogen, og som jo handler om Barry Lyndon, som er sådan en lykkeridder, der på en eller anden måde får fusket sig igennem frem til de allerfineste steder og hoffer og penge, og han er bare en svindler og en bedrager. Men filmen er fuldstændig fantastisk, og har også den grundfølelse på en eller anden måde, som jeg er optaget af. Musikken deri, som er en del af det, er Händelser og Bande, har den samme fornemmelse eller rytme, eller det er som om, at vejret bliver trukket tungt, og der er sådan noget i det, som jeg bare har været optaget af.